og viden til at udvikle personlig performance, både for dig som individ og for jer som team. Personlig performance, det vil sige, at du evner at bruge din stemme og dit kropssprog bedst muligt fysisk, og at du arbejder med din emotionelle intelligens. Viden og hårdt arbejde skaber ikke succes alene. Det handler også om at evne at kunne skabe relationer, at have engagement og at kunne kommunikere. Og det er nemlig det, som vi gerne vil hjælpe jer med. Her i VoxLab, der er vi alle sammen uddannet inden for scenekunstens verden, og her der gælder det netop om, at det er i nuet og i nærværet, med brugen af stemme og kropssproget, at du evner at skabe det helt særlige, der hedder performance. Uanset om du er ude efter ledercoaching, personlig coaching, teambuilding eller åbne eller interne kurser i, hvordan I præsenterer jer selv bedst muligt, så vil vi virkelig gerne hjælpe jer med at udnytte jeres potentialer, at forvandle jer fra sort-hvid og til farve. I kan kigge her nedenunder, hvad det er, at vi har af tilbud, og I er også velkommen til at kontakte os for at få et helt særligt skræddersyet forløb til jer. Mit navn er Vibeke Krogsgaard, jeg er inde her i VoxLab. Velkommen til.